top på. Det. Så står der bare. Det skal jeg selv smage. Det må være fint, det her, hva'? Sikkert smidt. Sikkert. Sådan der. Den anden vej. Den anden vej. Det skal ned den blå. Godt. Sådan der. Easy. Fantastisk. Og så skal der Så den den her sige. på. Det var sådan, det var. Den her vej. Nå, den der. Det er faktisk mega sjovt. Det er mere kompliceret, end man lige tror. Ja. Er det ikke? Det er nok, fordi Meget vi normalt ikke mere. følger med i, hvordan det bliver det. Så. Nej. Ej, den skal jeg lige smage. Øjeblik, venner. For mig er det. Nå godt. Ja, det var godt, det. Det er farligt at blive bartender. Kan I lave sådan nogle? Ej, jeg skal lige smage den. Men jeg bliver også nødt til at smage Ej, den. hvor er den god. Den er helt vildt god. Jeg kan anbefale den der, hvis man kan lide lakrids. Ej, det er meget spødt, det der. Nej, det er der ikke. Den eneste, jeg kan lide med. Det er fordi, hun godt kan lide tequila. Godt, Maja. Det er jeg slet ikke nået til. Godt. Hvad skal vi have hen? Hvad skal der have, Hanna? Noget nemt? Kan man lave en alkoholfri drink? Nej, det kan man ikke. Jeg kan ikke.